the oversized guys. God morgen. Ej, det kan sgu godt gøre bedre. Hey, yo. Hvad så der? God morgen. Og i dag skal vi følge Julius. Come on. Rest day. Jeg har haft den rigtig, rigtig lang dag i dag. Man kan også lige se mit hår. Jeg er lige gerne lave en lille spørgsmål. Så skal jeg på date. Hey. Ja. Hvad hedder han? Nej. Okay, det var lidt snydt det der, men jeg tænkte, det var grineren, at nogen lige kom på og fyrede sin catchphrase. Men nu tilbage til starten af dagen, nemlig hjemme i min lejlighed. Hej og velkommen til den her video. I dag optager en dagen live, en dag som iværksætter. Det lyder totalt corny, men det er essensen af, hvad jeg laver i dag. En dag i hvert fald som medejer af Oversize Lifting Club, tøjbrandet. Og ja, jeg står op her for en halv times tid siden. Jeg tror klokken den er nu 8:30. Jeg plejer at stå sådan relativt sent op i forhold til i hvert fald nogle af de andre gutter gør. Men det er så også fordi, at jeg sidder sådan ud til, hvad skal jeg sige, ja, på natten oftest. Jeg har lige været i bad. Det forklarer den her hat. Totalt kontroversiel. Burde næsten få en bøde for den. Og ellers skal jeg lige have en kop kaffe. Og så tror jeg, at jeg skal mod kontoret lige om, ja, måske et kvarter, 20 minutter. Good morning, my neighbor. Jeg er okay. Igen? Jeg har allerede lige kørt 2 stykker nu. Og selvfølgelig, eftersom at jeg nu er kommet ind på kontoret, den aller vigtigste opgave, som man skal sætte i gang med det samme, nemlig sætte i gang for elkedlen, så man lige kan få en kop kaffe mere. Er det rigtigt? En kop kaffe mere? En mere. Jeg har fri. Kaffe til morgenkagen. Type shit. Alright. Så er jeg ved at være på plads ind på kontoret. Og hvis I lige hurtigt skal have et oprids af, hvad jeg sådan cirka skal bruge en dag på, så kommer det her. Det er klart, der kommer selvfølgelig nærmest altid nogle uforudsete ting, som man ikke havde regnet med. Men det er også en del af det fede. I hvert fald, de ting, som får til dyven, det er først og fremmest optage den her video, Day in the Life. Derudover opdatere nogle produkttekster. Kig efter fejl derinde, fordi jeg er sikker på, at der er nogle små fejl rundt omkring. Så det er lidt svært at sige, hvor lang tid det kommer til at tage. Men det er i hvert fald den første opgave, jeg skal igennem. Derudover så skal jeg kigge på vores reklamer, ads på Meta, så det vil sige Instagram og Facebook. Det er mig, der står for markedsføring i virksomheden nemlig. Så dem, der ikke performer, de skal selvfølgelig bare slukkes, og dem, der performer, de får lov til at blive ved med at køre. Derudover så skal der svares noget support mail. Det er også mig, der har den chance lige for tiden. Vi skiftes lidt, Freddy og jeg. Det er den, der sidder herovre på tøjet, har vi aftalt, der får lov at sidde med den del. Ja, derudover så skal jeg have fat i et andet dansk brand, som vi er ved at lave noget, ja, noget samarbejde med. Så dem skal have noget kontakt med. Også igen, lidt svært at sige, hvor lang tid lige kommer til at tage. Og ja, derudover så er der sådan lidt små ting, som for eksempel at tage fat i nogle influencers med hensyn til et event, som vi gerne vil køre inden alt for længe. Og så en lille curveball til sidst, det er nemlig, at vi er ved at kigge efter nye lokaler. Så måske at vi også skal, ja, kig lidt på det, brug lidt tid på det, mail lidt, fordi der er et par steder, som egentlig er interessante nok. Men ja, vi har ikke besluttet os fuldt ud for noget endnu, men må ikke, at der ikke går så lang tid, før at der sker noget på den front. I hvert fald, så husk også lige at like den her video, fordi det er sgu vigtigt, at vi lige får flere likes på den her video, end på Freddy og på Thomas, fordi det er klart, jeg er jo den, der skal have flest likes. Så. Men ja, udover det, så er der egentlig ikke så meget tilbage andet at sige, end at jeg må hellere hoppe ind i den første opgave, som måske er sådan lidt halvkedelig, nemlig at kigge på produktbeskrivelserne. Hvad så? Hvad der sker? Der sker det, at vores kære Thomas, han har jo normalt fødselsdag juleaften, men så fejrer han det åbenbart den 2. april. Ikke ved hvorfor, men vi har købt en gave til ham, og vi tester lige, at alt er, som det skal være. Fordi Thomas, han har, som Jule kalder det, the distraction gadget. Det kalder han det ikke, men det kunne jeg godt finde på at kalde det. Et ur, et Apple Watch. Okay, den skal lige bygges. Han er god til at blive distraheret, den gode Thomas. Så nu har du købt den her selv. Hvis det er nemmere at se på billedet, så kan man sin telefon ind, og så kan der være et lille ur på toppen. Vi satte sgu telefonen i fængsel. Så er der fandme, jeg må også bruge noget i fitten, hvis der er, man har glemt sin hængeløb. Så jeg håber, vi skal være glade for. Åh,
Alright, klokken den er ved at være 1:15, 1:30, sådan cirka, og jeg er færdig med, hvad skal man sige, første arbejdsdel for i dag. Det var hjemmeside forbedringer, og så var der kontakt det andet danske brand der. Jeg er ved at være rimelig sulten, fordi jeg spiser nemlig typisk ikke før her klokken, ja, klokken 1-ish, omkring middagstid. Fordi jeg føler, at jeg lige kan koncentrere mig en smule bedre, når jeg arbejder på tør mave. Så det er egentlig primært derfor. Jeg var i Deepwork. Obama ringede. Jeg tog den selvfølgelig ikke, fordi der var nogle ting, der skulle fikses. Nu, der tænker jeg, at jeg skal i Little. Det er helligdag i dag, så low key, så kan det godt være, at der er lukket. Men det håber jeg saftsus mig ikke, fordi så er jeg sgu på røven, fordi jeg har ikke noget andet mad med. Så jeg skal ned og finde noget foderen, og ellers så er det bare tilbage, spise og selvfølgelig lave noget mere. Og her var, hvad det blev til. En Remo, noget roast beef på tilbud, råbrød på tilbud, frosta, pølsehorn, så kører det sgu. Og selvfølgelig, så har jeg også fået købt sådan en lille en her, så der er lidt godt at drikke også. Alright, klokken den er så småt ved at være 5. Jeg har lige siddet og fikset lidt flere ting. Lidt mail, lidt skriven frem og tilbage med nogle forskellige. En del kommunikation i dag. Men nu er det så tid til en arm workout. Jeg har sygt ondt i skulderen. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror lowkey i går, da jeg skulle stille min cykel, så kom jeg bare til at yoke den fuldstændig forkert. Og nu er der bare et eller andet, der ikke spiller. Så den push session, jeg tænkte, at jeg skulle have haft i dag, det bliver sgu ikke i dag. Men en 8-hour arm workout, det er sgu også okay. Freddy, han har sgu været nede og trænet ben før i dag. 6 sæt på, hvad, 2 timer? Det var rimelig crazy. Lowkey 2. Ja, lowkey 1,5. Det skal jeg lige varme op og sådan noget. Træne hårdt jo. Og der var også 2, der var Bulgarian Spiskel, så det tæller jo lowkey som 4. Arme eller ben? Jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg helst vil træne. Okay, klokken den er blevet lidt over 7:30, og som I kan se, så er Freddy smuttet for i dag, her for ikke så lang tid siden. Tommy, forresten, det tror jeg ikke engang, jeg har fået sagt. Grunden til, at han ikke er her i dag, det er fordi, at han er i sommerhus med sin familie her i påsken, hvilket selvfølgelig er helt fair. Og det, som I lige kan se, der ligger her på hans bord, det er faktisk den bog, som jeg nok kommer til at bruge det meste af aftenen på. Så det kommer nok heller ikke til at blive sindssygt spændende, det som jeg kommer til at lave i aften, i hvert fald at se på. Jeg har nemlig sådan en ting med, at jeg gerne vil læse en bog om måneden. Her i år. Indtil videre er det lykkedes i januar og i februar. Dog har det været til allersidst, altså det vil sige fuldstændig ligesom det var på gym med afleveringer, hvor det er sidste øjeblik, at jeg har siddet og fået det lavet. Men jeg har fået dem læst indtil videre, og hvis der er nogen, der skulle interessere sig for, hvad det var, jamen så var det blandt andet i januar, Shoe Dog, om Nike, eller Nike, hvis man er international. Og ja, founderen derfra, den var super spændende og anbefalesværdig. Hvis der er nogen, der skulle have lyst til at læse den, så kan jeg i hvert fald godt anbefale den. Men ja, det sidste stykke tid her til aften, det har jeg egentlig gået på at blandt andet snakke med Nomi. Derudover, jamen så kiggede på ads, altså de her reklamer på Meta, Instagram, Facebook, performance, alt det der, fik slukket for nogle af dem, der ikke performede osv. Og ellers var der en masse småting, altså alle mulige sådan kommunikationssmåting. Og så forlade en plan for de næste måneder, for der kommer til at ske rigtig, rigtig mange ting. Og vi går ind i nogle super, super travle måneder, både med nogle shorts, der kommer, nogle techpants, ny colorway, hoodie i ny colorway, og hvis jeg har været skarpe i den her video, så har jeg måske set, at Freddy han faktisk sidder i den. Så lille sneak peek på det, som kommer her i løbet af de næste måneder, så bare lige få nogle datoer på, få lavet en form for et overblik, så at vi har styr på det. Fordi at der kommer nemlig til at ske så meget, at hvis vi ikke har datoer på overblik, så bliver det 100 råd. Men ja, i dag har været meget sådan en, hvad skal man sige, en office-dag, hvor man skal have lavet en masse små ting. Der har ikke været de her store opgaver i dag, og der har været rigtig meget kommunikation, men sådan er der selvfølgelig også nogle dage, der er. Det har ikke været det mest spændende måske at se på, men det er jo nok også bare realiteten af nogle af dagene. Så nu skal jeg egentlig bare hjem af, og ja, have noget aftensmad. Jeg tror bare, det bliver noget robrød, fordi jeg har ikke rigtig andet, så det bliver heller ikke særlig lækkert. Men i hvert fald, så skal jeg på jernhesten, der regner udenfor, og så er det hjemme af i lejligheden. Ses. Ja tak, så fik drengen sgu noget andet end robrød. Jeg fandt lige en lille thai-cube. Hey! Så blot. Godmorgen. Få se ham bagpå her. Ja. Det står lidt sløjt til her i køkkenet, men sådan er det sgu at bo tre gutter sammen. Jeg skal lige prøve at tjekke køleskabet, hvordan det ser ud. Ah. Det er sgu stramme tider. Er der ikke åbent næste 3 dage? Der er ikke åbent næste 3 dage. Så har jeg snart heller ikke mere jab om. Den her video, den er ved at være færdig. Klokken den er 9. Jeg skal tage noget mad. Og ja, jeg håber, det har været okay at følge med, selvom det selvfølgelig har været en lidt, hvad skal man sige, kedelig dag, måske, vil nogen mene, eftersom jeg har siddet på kontoret det meste af dagen. Men ja, jeg håber alligevel, at det har været fint, og at I vil like videoen, så den får flere likes end Frederik og Thomas'. Og ellers, så subscribe til kanalen, og så ses vi i næste video. Hej.